Jeg er stor fortaler for smør og fløde, og altså økologisk selvfølgelig, og fuldfed mælk. I lang tid der hentede vi frisk økologisk mælk hos en lokal bonde, så det var helt ubehandlet. Og hele din familie er sund? Der er ikke nogen, der er døde og blød på os? Der er ikke nogen, der ikke er jeg ved af. Jeg tager det ret afslappet. Der er jo undersøgelser og folk, der kan argumentere for hvad som helst. Så nu faldt jeg som sagt over Western A. Prices forskning for 5 år siden, og har læst en del op på det, og det passer meget godt ind i mit verdensbillede, så det er så det, jeg har valgt at abonnere på. Man kan vælge at abonnere på kostrådene, eller på de 8 officielle de 8 officielle kostråd fra Sundhedsstyrelsen. Ja. Og der er også nogen, der abonnerer på rå veganisme. Altså, der kan argumenteres for hvad som helst.